En sikker måde at få en veltilberedt bøf på, det er ved at lave den sous vide først, og så stege den bagefter. Så det vil jeg prøve at vise, hvordan man gør her. Først så vil jeg vide, hvor meget bøffen den vejer, så jeg ved, hvor meget salt jeg skal bruge. Og det er cirka 3 gram, jeg skal bruge. 1%. Og det fordeler jeg bare på begge sider. Ind i posen med det. Vakuum. Og så op i vandet. Sørg for at toppe det op. Og jeg lægger lige lidt teskære i bunden, så vandet bedre kan cirkulere. Låg på. Tænder den på 9. Så risikerer man ikke, at den hopper ud af sous vide mode. Jeg går i sous vide mode, sætter først temperaturen 55 grader, sætter tiden 2 timer, 1-4 timer, kan man give sådan en bøf her, og starter den. Og der kan man se, så dukker der et sous vide-ikon op, så går den ikke ud efter et stykke tid. Og nu skal den så bare stå og hygge sig i den tid, man har ønsket, og så er den klar. Vi tømmer lige væsken af, den skal vi ikke bruge i den her omgang. Tørrer den sådan, den er til at stege, altså sprutter det helt vildt. 220 grader, det er hvad man skal stege ved med smør og olie. 220 grader, der bruner smøret rigtig hurtigt, så den skal kun have 1 minut på hver side. Det var den første side, se hvor brun det allerede blev efter 1 minut. Og så den anden side, og så sørger jeg for at tage kanterne, så den bliver lækker. Gylden over det hele, og den skal ikke rigtig hvile. Man kan godt lade den ligge et minut, det gør ikke noget. Og så på tallerkenen med den. Peber på. Det gjorde jeg ikke i første omgang. Og så er den klar til at blive spist. Det ser bare lækkert ud. Og den her reverse sear metode, hvor man først laver sous vide af sit relativt tykke stykke kød, og så bagefter så bruner det, den giver konsekvent det mest ensartede resultat, og det er en rigtig dejlig bøf, man får ud af det. Mør. Så det skal du prøve.